Goddag alle sammen, skal jeg vise jer, hvordan I laver en sød påskeære. På grund af det bliver snart påsketid, så I skal have noget påskepynt, hvis I vil. Så I skal starte med at klippe sådan en her cirkel. Og så skal I klippe 2 af det, sådan nogle her. Okay? Og så klipper I 2 af sådan nogle her. De skal være lidt mindre end dem her. Lidt mindre, okay? Og så kan I begynde at lime, når I lige er blevet færdige. Så vi åbner lige vores limstift. Så begynder I, så limer I lige her bagpå. Sætter den her på. Så limer I også her bagpå. Og så sætter I på den her på. Og se, nu har I dens hoved. Så tag dem her, og så lim dem. Og så sæt den på. Og så gør det sammen med den anden. Og lim den på oven på øret. Nu har I et godt hoved. Så tag noget mere af den farve, I valgte at bruge. Så klip sådan her. Og så klipper I sådan her. Lidt ned. Og på det samme kopierer I på den anden side. Så bare start med at tage den op. Så jeg giver sådan en her T-form. Så start med at klippe toppen af, og så I kan lige gøre det. I kan lige gøre det lidt mindre, hvis I vil lige her. Så når I har lavet den her lille form, så start med at lime jeres lille kaninhoved på. Så har I den her tilbage, så skal I klippe med jeres, så skal I bruge jeres lille farve til at lave 2 af de her arme. Så når I har lavet de her 2 arme, så starter I med at tage jeres tus, og så gør I sådan her, laver 2 små mærker, gør sådan her på den, og vi tager lige armene til side lige nu. Nu er det tid til at lave jeres lille påskeæg. Start med at klippe sådan her, og så skal I bare begynde at lave en god form til jeres lille påskeæg. Jeres lille har kommer til at have. Så jeg har sådan her. I kan bare vælge en eller anden farve tus. Jeg tager lille i den her gang. I kan lave sådan nogle her små mærker, der går sådan her. Sådan, det synes jeg det går godt. Så når I har lavet jeres lille påskeæg, tager I jeres små kaninarme, og så sætter I dem. Så sætter I dem på sådan her. I sætter den første arm på sådan her. Lige her. I sætter den første arm på lige her. Vi sætter den første arm på lige her. Sådan her.
Så lad os lime den på med jeres. I skal lime den på med jeres limstift. Så skal den sidde sådan her, som den sidder her. Den anden kommer til at skulle sidde på en lidt anden måde. Den anden skal nemlig sidde sådan her. Den lidt mere opad. Lidt mere opad. Så tager jeg jeres lille påskeæg, og så laver I lige på bunden. Og så kan I sætte den i jeres lille kanins hånd. Så holder den et lille påskeæg. Nu er det tid til munden, til ansigtet. I starter med at lige tegne sådan nogle her 2 buler, 2 små halvmåner, og så måner. Så tegn en lille prik her. Så tegn lige en lille cirkel og farve den helt op. Og tegn en lille cirkel og farve den op her. Så tegn 2 af de her cirkler. Så tegn jeg et hvidt stykke hvidt papir og klip 2 små firkanter, og de her 2 kommer til at skulle. I skal lave sådan nogle her små cirkler, eller lidt mindre, hvis I nu er lidt mindre. Jeg tager lige lidt mindre. Så tager jeg lige noget lim på. Og sætter den på. I gør det sammen med den anden. Tager lige jeres. Jeg lige og klipper den. Limer den på. Og I skal bare starte med at lime den her på, sådan her. Det kan godt være lidt svært, men I skal bare blive ved. Så kan I bare lige lime den på. Mit æg er lige faldet af, så limer jeg den på igen. I kan se her, det er sådan jeres påskeæg kommer til at se ud i, når den er færdig. I kan tage hvad for nogle farver I vil. I kan lave et blåt påskeæg. I kan lave en regnbuekanin. I kan lave alt, hvad I vil på den her. I kan bare lave den sådan, I vil. Så vi ses i næste video. Den bliver nok rigtig god. Så vi ses!